samfund. Og vores problemformulering, den lyder: hvilke udfordringer står unge overfor i dag med den stigende indflydelse fra det senmoderne samfund og dets udvikling? Og vores problemstilling lyder: redegør for relevante samfundsteorier med fokus på unges identitetsdannelse. Hvilke holdninger giver de givne bilag udtryk for, set i en samfundsteoretisk kontekst? Og i hvor høj grad har de sociale medier en positiv og negativ indflydelse på unge i det senmoderne samfund? Og jeg vil så starte med det første spørgsmål. Men altså, her i dag så taler man jo om, at børn og unge, de bliver multisocialiseret. Simpelthen fordi, at deres hverdagsliv, det ligesom udspiller sig i mange forskellige arenaer. Og de her forskellige arenaer, de kan jo være lige fra familie og skole og venner og klub og sociale netværkssider på internettet, som også kan ses i bilag 1, hvor identitet jo er baseret på de valg, som vi tager her i livet. Og de forskellige typer af sociale arenaer, de jo måden de unge de færdes i dem på, det har jo en kæmpe stor indflydelse på deres identitet. Og Anthony Giddens, han mener her, at individer i det senmoderne samfund, de karakteriseres ved at kunne tilpasse sig de sociale arenaer, de færdes i, mens de færdes i dem. Og han mener så også endvidere, at et menneskets identitet, det aldrig vil kunne etableres endeligt. Og derfor så er det jo også under konstant skabelse. Og her så kan man jo på en eller anden måde drage en parallel til bilag 3, hvor tænketanken, de digitale unge, de mener jo så, at de sociale medier, de har udviklet sig enormt meget gennem årene. Og så for eksempel da Facebook kom ud, så havde mange, specielt unge selvfølgelig, en tendens til at være meget aktive og dele sådan hele deres liv med omverdenen. Og det her var også noget, alle de gjorde. Men ser man tilbage på det nu for eksempel, så har tiden ændret sig meget. Og derfor så deler tænketanken jo også samme holdninger og meninger med Anthony Giddens idé, at menneskers identitet, den er jo på en eller anden måde under konstant skabelse og fornyelse. Så har vi Axel Honneth, som er en tysk professor, som mener, at man kan ikke udvikle en personlig identitet uden en anerkendelse, eller uden anerkendelse fra andre. Og han snakker om 3 forskellige typer for anerkendelse, og det er så den emotionelle anerkendelse og den retslige anerkendelse, så er der så den sociale solidaritet. Men det her fænomen, det sker jo blandt andet på Facebook, hvor de her unge, de søger en anerkendelse, og de søger en opmærksomhed. Og i bilag 5, så drejer det jo så om Simon Grøn Jørgensen, som så er med i et debatindlæg, som hedder Facebookland, som så er skrevet i Berlingske den 9. januar 2014. Og her så mener han jo også, at anerkendelsen og den her berømmelse, det er jo en enormt vigtig faktor i dag. Og det nye fænomen, like hunters, som det hedder, det omhandler jo folk, som jager og ligesom søger efter at få likes på Facebook. Og det her, det gør de jo altså også for igen at få den her bekræftelse fra andre. Og så derved så kan de jo også på en eller anden måde bekræfte sig selv. Men han er jo så også enig med Axel Honneth, at den her socialisering gennem sociale medier, det er en enormt vigtig faktor. Og så er der selvfølgelig Erving Goffmans teorier om identitetsdannelse, og de handler jo primært om, hvordan man præsenterer sig selv over for andre i forskellige situationer, men hvor man så samtidig også prøver ligesom at kontrollere de indtryk, andre får af dem. Men et individs identitet er jo så ifølge Goffman en social konstruktion, og han mener så også, at som individ så har man mange forskellige masker på, alt efter hvor du så befinder dig henne, som man kan sige, altså et form for face. Og menneskets identitet, det er jo som om det er en rolle man spiller, og som løbende sådan ligesom ændres via selviscenesættelse. Men i vores gode gamle bog, Netværkssamfundet, så forklarer Goffman så også om de forskellige masker, som man så kan påtage sig igen, som sagt, ud fra hvor du befinder dig henne. Om du så er i det offentlige rum, eller om du er i det private, som så også kan sige, at hedder backstage og frontstage. Og frontstage, det er så ligesom det scenen, hvor man sådan på åbenlys fremtræder for publikum eller omverdenen.
Og det er altså så på scenen, at samspillet med andre som dannes. Og backstage, det er jo så den private sfære, hvor man så ligesom er skjult for omverdenen eller for publikum. Så har jeg det næste spørgsmål. Men altså sammenlagt så beskriver vores bilag jo altså udviklingen af individets identitetsdannelse. Og de her bilag, de henvender sig jo hver især til nogle af de begreber, som visse sociologer de bruger til at forklare om individet i det senmoderne samfund. Og det ses jo klart, at der i bilagsættet både bliver givet positive og meget negative holdninger til den dynamiske ligesom, karakter, som det senmoderne samfund ligesom besidder, især her med de sociale medier. Og det senmoderne samfund, det bevæger sig jo langt hurtigere og meget mere intensivt, for eksempel i det traditionelle eller det industrielle samfund. Og der er jo kommet et enormt stort fokus på samfundet, såvel som teknologiens udvikling, og dets effekt på individet. Men altså selve begrebet, som hedder refleksivitet, det indgår altså også i de her bilag, vi har fået, som så også fortæller om, altså, at individet jo altså på en eller anden måde her i det senmoderne samfund, det ligesom har overladt alt til sig selv. Vi havde jo dengang, altså i gamle dage, men dengang så havde vi jo valgt ligesom at løsrive os fra aristokratiet, som så er det højeste hierarki, ligesom for den her opnåelse af frihed, og individet ligesom har løsredet sig fra de her traditioner eller de her religiøse forskrifter, og så i dag ligesom mere som sagt overladt til sig selv, og må så derfor også handle gennem sin egen refleksivitet for ligesom at opnå den her selvidentitet. Men samtidig med at samfundet så ændrer sig, teknologien og dens endegyldige mulighed, den ligesom udvikler sig, så træder individualiseringen så også i kraft. Og i bilag 2, så er der et følgende citat, som lyder: det selvoptagede, selvmedlidenhed og velbehagsmotiverende individ har overtaget pladsen som det eneste væsentlige rollemodel i samtiden. Og som der så også nævnes i det her citat, så er individet jo selv og den tilscenesættelse blevet essensen ligesom af identitetsdannelsen. Og dog medfølger subjekt-fetishismen, som ligesom betyder en dyrkelse af det her jeg eller jeget, ligesom som en konsekvens af den her frigørelse, som individet så har på en eller anden måde har gjort sig. Og iscenesættelse, det er jo så i dag blevet et rigtig vigtigt fænomen for individet i det senmoderne samfund, og vi altså som nævnt blevet selvoptaget og muligvis en smule selvcentreret. Og nogle mennesker vil endda gå så langt at sige, altså det senmoderne samfund og dets kommunikationsmuligheder jo, såsom Facebook eller Twitter eller Snapchat, eller ligesom er med til ligesom at fremme den her narcissisme, som er den her selvkærlighed i dag. Og i bilag 5 så nævnes gymnasieeleven Simon Grøn Jørgensen, som så også i 2014, som man nævnte før, også skrev det vandindlæg på Facebook-land. Og han mener så selv, at senmoderniteten jo har ændret og har en rigtig negativ påvirkning på individet. Og han udtaler altså, at de her sociale medier har en gevaldig stor indflydelse på individet, og at netop den her faktor er med til at udvikle individet meget negativt. Og anerkendelsen, det er jo også en rigtig vigtig ingrediens, mener han jo, under en identitetsdannelse. Og i det her bilagsæt, så menes der så, at søge om anerkendelse fra de her sociale medier, som Facebook og Snapchat og alt det der, det er gået langt over grænsen. Og han udtaler sig også igen: hvis du ingen venner har til at synes godt om, eller like dine billeder eller opslag, så er du uden for det fine selskab, det fine narcissistiske og æstetiske selskab. Men ham Simon Grøn Jørgensen der, han udtrykker så igen, altså, at med det her konstante forbrug af Facebook eller lignende, så kan det her individ jo risikere på en eller anden måde at blive udsat for en meget negativ aftraditionalisering. Og de her traditioner og normer, som f.eks. det fysiske samvær med familie og venner og alt det der, det bliver ligesom sat under konstant udfordringer af nye sociale opdateringer eller erindringer og fællesskab. Det er på en eller anden måde form for blevet elimineret, og individet ligesom selv nu er i fokus. Og såvel som bilag 5, så berører bilag 5 jo også det samme, men også begrebet det netværksbaserede individualisme, som så ifølge sociologen Kastel er samfundets vigtigste socialiseringsmønster. Netværksbaseret individualisme, det er jo så en form for socialt mønster af det her enkelte individ, og ikke en samling af isolerede individer. Og det her sociale mønster, det så bygger også på
på individets netværk offline og online. Og gennem en repræsentativ undersøgelse, så konkluderer bilag 3 jo også, at Facebook og andre sociale medier, de er blevet kommunikationens form for platform, som er en ny interaktion. Altså den repræsentative undersøgelse viser, at de unge sociale mønsteragtigt inden for det netværksbaserede individualisme. Og unge i dag har jo en kæmpe tendens til hele tiden at være opdateret, og det der med, i det vores sociale netværksredskaber, de bruger jo de her telefoner og computere med mere, og har udviklet sig, og har derfor skabt en meget større interesse for, at man ligesom er på hele tiden, og i konstant kommunikation med den her omverden. Og netværket, det er jo så i en stigende grad begyndt ligesom at erstatte det der lokalområde, som familie og venner og grupper og alting, og fokusere med på det der med den online kommunikation. Og bilag 4 viser så blot de unges grunde til ligesom at bruge Facebook eller andre sociale medier. Så har jeg det sidste spørgsmål her. Så har jeg, i hvor høj grad har de sociale medier en positiv eller negativ indflydelse på de unges i moderne samfund? Altså, hvis man ikke er populær nok til at give den nødvendige eller ego-bekræftende sociale status-agtigt, hvis man kan sige på den måde i Facebook-land, så har man simpelthen en social status af det laveste taksonomiske niveau. Og Simon Grøn Jørgensen, han finder også det her enormt problematisk og fuldstændig kontraintuitivt. Altså, han siger selv, det giver ikke mening at rangfordele hinanden efter, hvor du befinder dig på Facebook-kendthedsbarometeret. Din personlige og sande identitet må altid komme i første række. Denne fordeling er fuldstændig ude af proportioner. Så han siger jo, at han mener især, at unge har nået den her grænse, som jeg også nævnte tidligere. Altså grænsen for, hvad Facebook ligesom betændte bevidsthed ligesom kan rumme af den her iscenesættelse. Og Simon Grøn Jørgensen, han mener også derfor også, at de sociale medier har en sindssygt negativ indflydelse på de unge. Og om de sociale medier, de har en positiv eller negativ indflydelse på de unge i det moderne samfund, det er jo et spørgsmål, som kan besvares på fra mange forskellige synspunkter. Og forældrene, de er jo trætte af deres børns forbrug af de sociale medier og savner deres nærvær og sådan noget, mens de unge, de ser det som en mulighed for at være sammen med deres venner, sætte sin situation i gåseøjne, og ligesom udvide deres vennekreds, hvor den fysiske kommunikation så bare ikke helt er nødvendig. Men Gry Hasselbach, hun er projektleder for Medierådet for Børn og Unge, og hun fortæller sig i sin artikel på DR's hjemmeside, at de sociale medier er blevet en virkelig integreret del af de unges hverdag, og det slet ikke kan forestille sig en verden uden de her sociale medier. Og et rundespørgsmål, eller en undersøgelse, ligesom lavede også af DR's analyse, de undersøger de unges afhængighed af de sociale medier. Og hun siger så, de sociale medier bliver brugt ofte nu til dags, og det går ikke kun ud over skolen, men også samværet med familie og venner. Og så er der så en elev, som i den her undersøgelse siger, vi er ofte alene, selvom vi er sammen med en hel gruppe mennesker. Vi sidder med hovedet i telefonen, tabletten eller computeren. Så det vil så sige også, at nogle unge, de mener jo også, at de sociale medier, de ødelægger den her fysiske kommunikation, selvom de faktisk sidder i samme rum. Og i de fleste tilfælde, så ses de sociale medier som en negativ indflydelse og en negativ effekt på de unge. Og dog er der så nogle amerikanske forskere, som ligesom har vendt den op og så set nogle positive effekter ved de her ellers meget negativt påvirkede medier. Og det er en kommunikationsforsker, Jeffrey Hancock, som så siger, årsagen er, at du kan vælge, hvad du vil afsløre om dig selv, og du kan filtrere alt det væk, som måske ikke vil have set så godt ud. Tilbagemeldingen fra vennerne på Facebook har også en tendens til at være meget positiv, hvilket også kan bidrage til en stærkere selvtillid. Og som individ i det senmoderne samfund, så udsættes man jo for rigtig mange valg og muligheder, såvel som konsekvenser. Ligesom at finde sin identitet er overhovedet ikke nemt, men udviklingen af det hurtige og meget sådan intensive samfund, som det ligesom er blevet til.